Så er vi hjemme fra Berlin. Jeg nåede ikke lige nu. Og det kan jeg heller ikke. Men til gengæld har jeg lært nogle kunstnere igen. Jeg har lært Kribo med den gule knytnæve. Og XOOX, som var en meget fashion-interesseret kunstner. Ja, og det var tydeligt at se, at de havde et budskab, de gerne ville ud med. Og det må jo være arven fra Berlinmuren. Der var værkerne jo også fyldt med holdninger. Men jeg synes, det var sjovt at mærke det her med, når man var så rundt i Berlin, så i starten, der kunne man ikke sådan lige få øje på street art, men når man så søger den, så er det bare uendelige mængder af sådan virkelig høj kvalitet af street art, som det er omkring. Ja, hvad skal vi ikke se, hvor vi skal hen næste gang? Lad os gøre det. Quebec I Canada. Det bliver fedt. Og ved du noget om, hvad der foregår i Quebec? Jeg ved, vi taler fransk. Au revoir. Au revoir.